Der er folkemøde, hvor eliten møder op. Folket bliver hjemme, for de passer deres job. Regeringen beredte SAS og foreslår, at vi får alle flyvninger til Rwanda næste år. I Øresund, der dom beslammet fra Lynettehold. I andet sted, hvor der er slam, det er på Herlufs hold. Smuts i vinkrapporten kan vi stadig ikke læse. For dem står i sættet sms. Skille dig af med mink, skal du. Skille dig mink, skal du. Skætte med behund af statsminister lidt endnu. Du må leve med det nu. Leve med det nu. Skandalen gør, vi glemmer Ukraine lidt endnu. Mens Ukraine slås for frihed, får vi russisk gas. Og sender våben, som blev brugt i 1864. Mens vi sanktionerer, så vi Rusland overtog. Donetsk i janske ekosko. Ba-ba-ba-ba-ba. Når Sverige vil med i NATO, er det ikke fordi, at Putin kommer, men at Malmø er i borgerkrig. At Sverige er noget Erdogan, han ikke kan lide. Er sjovt, når Skåne, det er blevet en tyrkisk koloni. I Danmark vil vi gerne hjælpe vores naboland. I stedet for soldater får de Rasmus Paludan. Johnny Depp og Amber Hørns konflikt for os beskidt. Men værst er det for Messerschmidt. Splitte partiet, ad skal du. Splitte det, ad skal du. Tulle spiser kage, støj, hver morgen er jaloux. Når forsvarsforbeholdet det er væk, så sender vi en styrke ud, så vi kan redde Dansk Folkeparti. Og kristendemokraterne har lige aborteret det eneste talent, de nogensinde har leveret. Men nu skinner solen både for de blå og røde. Ha' et dejligt folkemøde. Ha' et dejligt folkemøde.